God morgen og god mandag. God ny uge. Det var da jo helt vildt varm weekend. Der var 27 grader her i morges. Men vejrskift, de har lovet skybrud, torden og blæst. Der var tordenvejr her kl. 3 i nat, eller sådan noget ordentligt tordenbrag og skybrud. Og tænk på at lade min altan, der er sådan stå åbenmagtigt. Der var 27 grader i morges, der er der stadigvæk nu. 27 på vej ned til 26. Så der var altså, der har været endnu varmere i nat end i går. Så jeg er altså rigtig træt af, at jeg var vågen 10 gange op. Jeg blev nødt til at stoppe og sove det tæp her. Det var simpelthen for varmt, det var sådan helt klistret. Så det bliver sådan en Netflix. Det må blive sådan en Netflix-dag. Jeg mangler den her episode nu. Nej, jeg mangler den her sæson, så er det slut. Mangler den her sæson 7. Jeg nåede til 3. Så jeg kan nærmest nå at se 10. Gør den færdig på 2 dage. I dag og i morgen måske. Det kunne da være vildt godt, fordi jeg har brugt 2 år på den. Og den har også været god. Den her har været rigtig god, den her, men altså kommer til at gå mange år, før jeg skal se det der. Så lad os prøve at få noget af det der varme ud. Og så hvad jeg skulle skifte endnu mere. Det skulle blive lidt mere kølig i morgen, og vente på det. Så der er helt vildt varmt og lummert i min lejlighed. Så jeg kunne få temperaturen ned til omkring de 22, eller sådan noget, kunne være fint nok. Så der er altså stor forskel på, om der er 28 grader i ens lejlighed, og så 22, 21, altså, så kan jeg sådan en der luftkøler engang, skal bare køle ned til, til 21, eller sådan noget. Jeg skal jo bare køle ned til 21-22, som bare sådan, man kan holde ud. Jo, gør ikke noget, der er lidt varmt, jo. Så er der altså stor forskel på, om der er 28 eller 22. De der 5 grader mere, 5-6 grader mere. Så lad os se, om vi kan få temperaturen ned. Så jeg har jo betalt min regning, og jeg har betalt heldigvis. Så jeg har så ikke haft sådan en weekend. Jeg har ikke haft sådan en kaos weekend med druk fredag og lørdag, hvor jeg sidder i solen og drukket 10 øl. Og så ligger min lejlighed hele søndagen i 30 grader varme. Og jeg vågner helt ødelagt. Nu har jeg brugt flere tusind, men jeg har drukket 10 liter. Jeg har drukket en masse liter kernemælk og koldskål og yoghurt. Så jeg vil så droppe det der lækker chips. På grund af, at det ikke bare kun min overvægt, også min overvægt, der gør, at jeg er svært ved at klare varme jo. Jeg er så over 120, jeg ikke får varme, og jeg overgår ikke at varme nu på grund af det der varme. Så jeg godt skal være vinter en måned med at varme. Så må de have et måned uden slik og chips. Jeg spiser nærmest flere kilo slik og chips. Sidste måned må du stoppe det der, kan ikke købe det der flik og sådan. Fordi jeg kommer aldrig til at tabe mig. Så jeg vil gå i seng. Jeg vil gå i seng igen og se om jeg kan få temperaturen ned. Så jeg lige uploader nu, så lad os lige, der lige går en halv times tid, eller så. Så jeg lige får lov til at låne. Hvis jeg satte mig ud på min altan, så ville det være meget køligt. Jeg gider ikke sidde derude helt rent.
stop mig lige, så jeg kan få noget varme ud i lejlighed. Lad døren stå åben her. Og så sluk her. Så simpelthen Netflix. Klokken er kun 7:30.